Goddag og velkommen til National Geographic her. Vi står lige nu mellem floden Rio Negro i Rio Solimões. Og Rio Solimões, det er den her, den kommer fra Peru. Og det er det her, der vi har kaldt Café Olé, det vi er ved at blande her, hvis du lige kigger ned her. Så er vi ved at blande vandene her. Og herovre der har vi så Rio Negro. Og de har sådan en forskellig densitet. Den her, den kommer fra, nu skal jeg se, Colombia. Kommer fra Colombia, og så mødes de her, og så har de forskellige temperaturer. Og så kan de ikke helt mixe op, så der er sådan en linje her på 9 kilometer, hvor det sådan prøver at løbe sammen her. Man kan sådan følge sådan de her to vande her, der prøver at mixe sammen, men på grund af temperaturforskellen, så kan de ikke rigtig mixe sammen. De her to floder, de mødes så, og så om 9 kilometer, så er det det, der bliver til Amazonfloden. Og vi har fået den her tur her for 40 hektar herud i privatchauffør og så videre. Det gik mega stærkt. Det er ham hernede. Det er ham hernede. Hola. Og det er ham, der så lige har fortalt os det her, hvad der lige er, der foregår her. Og det er jo... Er det spændende for en geografilærer? Altså en geografilærer synes jo, at det her, det er utrolig spændende. Det er empiri. Altså, det er empiri, og man kan jo prøve at se lige hernede, hvordan det bliver Café Olé her, ikke? Ja, det er jo fantastisk. Der er også noget med temperaturen, ikke? Ja, temperaturen er meget forskellig. Vi har lige hånden ned i og lige kørt igennem her, så hvis vi tager Café Olé herovre, så er den meget kold. Og Rio Negro er meget varm. Og ja, det er jo storslagen det her at stå herude og forklare om alle de her ting her. Det er jo et naturfænomen. Endnu et på vores rejse her. Det er jo storslagen. Godt. Skal vi sige farvel til National Geographic? Vi siger farvel til National Geographic.